Men nu du kommer ud og ser minken, ikke? De er jo nuser. Altså, man får jo bare lyst til at tage dem op og nusse. De er jo bløde, og de er nysgerrige, og de er jo lækre at se på, ikke? De minder om vores kæledyr. Det er da klokkeklart, at det må da være svært provokerende, ikke? Mona Larsen is doing her regular morning check of 12,000 minks. As a Danish mink farmer, she's a part of the biggest fur industry in the world. In recent years, the interest in buying fur has been growing. At the same time, the interest in how mink farmers treat the animals have as well. Som udgangspunkt har det at stå op og gå på arbejde ikke ændret sig. Altså, jeg er stadigvæk rigtig glad for mine dyr og rigtig glad for at komme ud på farmen. Men min opmærksomhed på, kan det her tåle andres bevågenhed? Kunne jeg have et kamera på skulderen, når jeg går rundt om morgenen og gør det, jeg gør? Eller hvad? Og den sådan stresspåvirkning eller uro, det er selvfølgelig ubehageligt at have det på sig hele tiden. Fordi jeg genkender jo ikke de billeder, der bliver beskrevet af minkavlere. Altså dyremishandlere, det kan jeg slet ikke forholde mig til, at man kan overhovedet mishandle et dyr. Så det, at jeg bliver kaldt en dyremishandler, det kan jeg selvfølgelig ikke, det kan jeg slet ikke se. De her to, de trives rigtig godt faktisk endda. At de spiser deres mad, og de kommer frem og er nysgerrige. Halløj! Selvom at de jo er nysgerrige, så er de jo også sådan indrettet, at de ved jo, hvad de har inde i buret, men de ved ikke, hvad de har her udenomkring. That the minks don't know what's happening outside the cage is a big mistake according to Joe Winning. He's working at Anima, a Danish animal rights organization that's been working on raising awareness on how mink farmers treat their animals. Animals suffer to produce fur. Mink and foxes are the animals primarily kept in the industry. They're kept in tiny wire cages where they experience great frustration because they can't exhibit their normal behavior that they would in the wild. So that just shows the neglect that you'll see at these farms because they have thousands and thousands of animals. Something like this can happen and they probably won't even notice because they're just walking through feeding the live animals. It's terrible to look at every time you see it. And the farmers know. Yeah. And Denmark has already banned fur farming for foxes, so we should just go ahead and do that for mink as well. Jeg får tit spørgsmål fra børn og unge, som laver projekter i deres skoler. Og det de gør, er, at de jo kontakter Anima eller Dyrenes Beskyttelse. Og så får de jo et rigtig grimt billede af minkavlerne. Så kan jeg jo godt regne ud, hvad deres dagsorden hjemmefra har været, siden de kontakter mig. Lige med dyremishandleren. Vi ringer til dyremishandleren. Så det er rigtig ubehageligt. Og det er rigtig ubehageligt at blive mødt med det konstant. Og det der med at have kameraet på skulderen hver morgen, jeg går rundt, ikke? Fordi at det hele tiden ligger i baghovedet på mig, har jeg nu gjort noget galt. Og det har jeg garanteret, fordi jeg er et menneske. Og det er et dyr, jeg arbejder med. Jeg kan simpelthen ikke gøre det 100% perfekt. Det er fuldstændig umuligt. Så det smadrer ubehageligt. Jeg bliver ked af det. Being human isn't the problem, according to Joe Winning. The mink farmers' greediness is. I think that they're blind to the suffering of animals because they accept it in order to make money, and that is a problem. That's why we work to educate the public so that people become aware of the conditions. Money doesn't make the mink farmer blind. It rather contributes to the welfare of the animals, according to Ramona Reile. She's a young fashion designer who just recently decided to work with fur after visiting a Danish mink farm. And you would wear it in your free time, spare time, this pullover? Also ich glaube, die Reaktion auf Pelz sind so extrem, weil Leute diese schrecklichen Bilder im Kopf haben, wo Tiere lebendig gehäutet werden, was ja auch wirklich schrecklich ist und was auch niemand in der Pelzindustrie unterstützen will, weil die können sich das auch gar nicht leisten. Also die dürfen sich keine schlechte Publicity leisten. Wenn da irgendwas rauskommt und irgendwas passiert, da geht es um so viel Geld. Ich glaube, deswegen sind auch diese strengen Regelungen. Solange das eingehalten wird, habe ich dafür kein Verständnis, dass man
verurteilt wird als ja, Mörder, nicht Mörder, aber ja. Yes, yeah, good. Mona shares this view. Her biggest fear is that her job as a mink farmer will cause a trouble in the local community. Altså, jeg er jo ligesom alle andre en del af et samfund, og jeg har da brug for at blive set og hørt og føle mig som en del af det. Sådan helt basalt, så handler det da om, at jeg kan se min nabo i øjnene herover, og at han synes, at jeg er okay, fordi jeg bliver frosset ud af et samfund på grund af sit erhverv. Det vil jeg da ikke bryde mig om. Så vil jeg nok lukke og slukke selv.